skulder, ja bussen den ruller, så giv os et trut. Vi ruller ud til det vi ikke kender. Vi ruller ud, hvor kraverne de vender. Så pyt med pytter og mad klokken 18. Pyt med at putte i sengen om natten. Pyt med om vi kolde eller varme eller både, for vi er nemlig ude på noget. Så pyt med pytter og mad klokken 18. Pyt med at putte i sengen om natten. pyt med om vi kolde eller varme eller både, For vi er nemlig ude på noget. Vi er ude på noget. Må man male sig med øl og brød? Må man kaste rundt med sutter? Må man tegne på tapetet? Må man slå en masse prutter? Må man hænge i gardinet og hælde mælk på stolen? Må man spise alle blomsterne og vælte bogreolen? Nej, det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må man bade telefonen? Må man bide i en støvle? Må man tisse i klaveret? Må man sludre? Må man brøvle? Må man vaske sig i kaffe og komme med mel i huen? Må man give grammofonen play på og tage mudder ind i stuen? Nej, det må vi ikke. Fy, skamme, fy, slemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må vi gerne vaske hænder? Må vi godt lade være stille? Må vi sige nej til kager, men ja til torskerovnen? Må vi synes, at far er dygtig, når han vasker folk på vognen? Ja, det må vi gerne. Næse, fint, ja, meget vigtigt, stor, klap, fint, flot, det var godt. Nå, det må vi godt. Må man trampe hårdt i gulvet? Må man